Her er en rigtig fjollepige. Jeg synes bare, hun er yndig. Hun kan gå igennem huset i mange sammenhæng. Det smarte er, at det er en sølvpiberenser, som er bøjelig. Det vil sige, du kan hænge en lille pige op hvor som helst i dit hus, uden at der skal søm i væggen. Du kan hænge den på en lysestage. Du kan vikle hende på rundt om en grangren og sætte den i en lille vase sammen med en kugle. Og du kan bruge den på juletræet, som jeg har gjort her. Og hun er jo lidt fjollet. Den er vi med på. Så viser jeg, at du skal klippe ud efter skabelonen. To små piger, som du limer sammen. Og hertil bruger du limpistol. Og det vil sige, at du kommer simpelthen en lille strimmel lim rundt. Og husk, når du bruger limpistol, så er det, at den der lim, den tørrer jo utrolig hurtigt op. Så man skal altså være en lille smule klar på fingrene. Sådan. Så er hun klar til lidt tøj og lidt pynt. Og på fruen, der ligger her, der har jeg lavet et lille skørt, som er lavet efter samme princip, da vi lavede rosetten. Og det vil sige et lille stykke papir, klippet med en takkesaks i den ene ende, og i den anden ende er den bare klippet glat, fordi det bliver dækket. Og så folder man små læg. Og igen, ikke det der med at gå så meget op i de der detaljer med, om det skal være så perfekt det hele. Nej, så kan man lige så godt gå hen og køre sit julepynt færdigt, hvor det er lavet på en maskine. Denne her kjole, den bliver lige klipset sammen en enkelt gang. Og så bliver den lige på pigen. Når man er lige med skørtet på pigen, så kan man godt lige fordele det lidt og presse lægene i folder og trække lidt i det. Og her, når du laver den lille kjole til pigen, så er det tyndt papir, altså for eksempel indpakningspapir, der egner sig rigtig godt for det til at forme. Du kan også bruge tyl eller et lille stykke stof, så den får et andet udtryk og måske bliver mere naiv, hvis det er det, at man har lyst til. Her laver jeg en sløjfe præcis på samme måde, bare i mindre format, som jeg gjorde, da jeg lavede sløjfen til krammerhuset. Og igen kan man godt bruge et sløjfebånd og binde rundt om hende. Her er det bare en lille flat lim, og på med sløjfen hen over sammenfoldningen på selve kjolen, så den bliver dækket fuldstændig. På toppen har pigen en lille sløjfe i håret, og det er simpelthen lavet af en lille strimlet papir, der er omviklet med sølvpiberenseren og limet på. De små sko her forneden er bare lige klippet i en lille bue og limet på tåspidserne. Hvis I kigger rigtig godt efter, kan I her på pigen se, at jeg ikke har været rigtig korrekt, da jeg limede de to forskellige eller de to skabeloner sammen. Men det gør jeg ikke så meget. Med en lille saks klipper man simpelthen lige det overskydende af, sådan at pigen bliver ens på begge sider. Man kan vælge også på bagsiden af pigen,
at lave et skørt, så hvis hun hænger, for eksempel man laver det til en uro, eller at man gerne vil have, at bagsiden på pigen også er pæn, så laver man et tilsvarende skørt og en tilsvarende sløjfe, og gør præcis som på den viste måde her. Så hende tøspigen her, hun vil skabe glæde hos mange. Jeg forærede forleden dag en herre, som havde 60 års fødselsdag, en lille pige her, og den giver stor lykke, selvom julen endnu ikke stod for døren.